kan godt være, det er sand i år, men det er fandme hårdt at grave i alligevel. Yes. Jamen altså, det har været en forrygende weekend, vi har bygget. Jeg synes selv, noget af Fyns bedste flowtrail. Og det er bare starten. Det bliver konge. Så hvis nu man har en sporbygger gemt i maven og gerne vil bygge i Svanninge, så er det 9. december kl. 19 på Sollerup Naturstyrelses kontor. Der mødes vi, og så får I alt at vide. Det bliver klasse. Vi vil meget gerne se jer. Håber I kommer. Siden der var ikke noget ramme meget længere, synes jeg. Jo, det ligger det er bare nye, de ligner hinanden, vi ser. Okay. Det er godt. Få nogle gode fifs.